Frederik, først og fremmest, hvordan var det at være her som udhold? Ja, det var selvfølgelig en lidt speciel oplevelse. Jeg har altid været vant til at være her på hjemmebane, men i dag var det omvendt, og det var fedt. Der var en god kulisse, både Skive og Viborg, som var mødt til Talstark op på lægterne, så det var en fed kamp. Og du scorer igen. Hvad er det, der kører for dig for tiden? Jamen, det ved jeg sgu ikke helt. Jeg har jo haft en lille snak med trænerne og Fredberg om, med noget mere slutprodukt, og det har jeg prøvet at opsøge lidt. Og også cadeau til Grønning, som ligger derinde og gør, at jeg kan komme med frem i boksen hele tiden. At han ligger derinde som anker og er klar til, hvis vi mister bolden. Så det er nok lidt en kombi af de to ting, tænker jeg. Det er tit dem, der scorer målene, der får kreditten, men nu er det altså fjerde kamp i streg, vi holder clean sheet. Hvad er det sådan på det defensive, du synes, der fungerer? Jamen, jeg synes, det er stærkt. Fire kampe i træk uden et mål. Jamen, jeg synes, at det er over hele linjen, helt fra bagkæden til angriber, at vi fungerer godt. Vi står godt i kæderne, kompakte og aggressive, og så synes jeg, at Lukas Lund, han har gjort det fremragende. Ja, og han måtte desværre gå ud i dag. Hvilke tanker skal vi sende til ham? Ej, det er selvfølgelig pisseærgerligt. Han er inde i en sindssyg udvikling og har stået helt forrygende i de fire første kampe, så det er selvfølgelig pisseærgerligt, at han har fået en skade.